Så vil vi også gerne vide noget om det. Yoghurt. Ja, så her til at starte med, så vil vi gerne forklare, hvad der step by step sker, når vi skal have dannet yoghurt. Okay, så som Laura sagde lige før, så dannes der mælkesyre ud fra laktose. Og mælkesyre, når mælkesyre reagerer med vand, så er det i ligevægt, hvor på reaktantsiden der er mælkesyre og vand, altså H2, og så bliver der på produktsiden laktat og oxonium. Så det vi har her, det er molekylstrukturen for mælkesyre, hvor vi har de tre carbonatomer, og så har vi tre oxygen, og så har vi så de seks H'er. Og det reagerer så med vand. Og når den gør det, så afgiver den en hydron, hvilket er den her H+, og den bliver så, og så bliver det her så til laktat, og vi får så oxonium her. Nu har vi jo fået idéerne, så nu tænker jeg, at vi skal til at konkretisere. Ja, det er en god idé. Den er meget flydende, så vi dræner den nu. Så i mælk der findes der to forskellige slags proteiner. Der findes de her caseiner og valleprotein. Og under den her produktion af yoghurt, der udfældes de her casein. Og det er det, der giver sådan yoghurten sin tykflydende konsistens. Vi dræner den. Altså, Kristine tager det meget. Ja, så nu har vi drænet den, og den er blevet meget tykkere i konsistensen. Så det er spitzenklasse. Det vil altså sige, at ja, slutkoncentrationen af mælkesyre er 6,84 gange 10 minus 5. molar. Okay, så vi har lavet vores prototype 2 her, som vi lige skal smage. Konsistens er god. Det leder os altså hen til, hvor godt vi synes, vi er lykkedes med vores surhed. Og det har vi jo både kunnet måle kvalitativt og kvantitativt ved blandt andet pH-værdien og ved bare selv at smage på den. Og da vi kan som se, at pH-værdien ligger rigtig tæt før yoghurten, smager den rigtig godt. Og det kan vi også sige, det siger jo også noget om smagen, og smagen var vi faktisk rigtig tilfredse med i prototype 2. Konsistensen har vi testet ved at lave en viskositetstest. Og så vil vi kunne gentage vores produkt. Det tror vi godt, vi vil, fordi at vi har en ret præcis fremgangsmåde nu. Ja, så ud fra vores video, der kan I se, hvilke faser vi har været igennem, og hvad vi har lavet inden for de forskellige faser.